sidste 8 dage, der er mange af de bornholmske hvedemærker gulnet ganske meget. Det er ikke naturligt, at de skal modne nu, men det skyldes, at de er angrebet af fodsygesvampen golfusøge. Og den optræder med jævne mellemrum. Det er ikke hvert år, det slår så hårdt igennem. Vi har selvfølgelig også haft en hård vinter, og det kan godt have svækket hvedeplanterne, så at sygdommen har slået mere igennem. Det er specielt i andre og tredjeårshvede, vi ser angreb af fodsygesvampen, og det den gør, det er angriber rodsystemet, og roden dør her hen på sommeren, og det vil sige, at optagelsen af vand, den forhindres, og så tvangsmodnes altså planterne. Det kan komme til at betyde et ret stort udbyttetab i nogle enkle mærker. Vi kan komme op på en 20-30% udbyttetab, og det er ganske voldsomt. Man kan ikke forhindre svampen på anden måde end at have et sædskifte, ikke have for meget andre og tredjeårshvede. Men det kan selvfølgelig være svært, når man vil have meget korn. Man kan også base mod fodsygesvampen. Det gør vi normalt ikke, fordi så stor er gevinsten heller ikke. Man kan så vælge at have noget mere sædskifte, eller lade være med at have så meget ved i sit sædskifte. Her vinder en sunde planter, som har deres rodnet stadigvæk intakt. Rødderne er lyse, hvorimod de her planter er blevet lidt mere mørke, og de er på vej til at dø. Når man ser på akset, ja, der er de sunde, de er stadigvæk grønne, mens de angribende planter, der er aksen blevet lyse.